Og så er vi tilbage igen til mit eget hjem, altså hvor jeg bor. Og i dag så er det, at jeg skulle læse op til eksamen til systemudvikling. Der var to måder, man kunne gøre det på. Man kunne vælge den engelske eller den danske. Jeg valgte den engelske, fordi jeg havde den engelske bog med. Og den kan man godt tage med til eksamen. Så det er det, jeg vil forberede mig til at gøre. Men faktisk er det sjovt, at jeg ikke har forberedt mig til det. Fordi at jeg gerne vil lave et eksperiment med mig selv. Nu tænker jeg sikkert, hvad fanden laver du? Jeg skal ikke skulle lave eksperimenter med sådan noget her. Men nej, det er fordi, at jeg har lagt mærke til, at jeg har en rigtig, rigtig dårlig korttidshukommelse. Jeg har en bedre langtidshukommelse. Så hvis jeg kommer til at i hvert fald at bestå det her eksamen, så kan jeg, så ved jeg i hvert fald, at jeg har en bedre langtidshukommelse. Og ergo, i hvert fald i teorien, at hvis man har en langtidshukommelse, så lad være med at læse op til eksamen, fordi at så hellere læse op til læse bogen igennem hen ad vejen, når I går i gang med de forskellige lektioner. Først da kan I læse de forskellige ting igennem, men ikke sådan for eksempel uge inden eller dagen inden eller sådan noget. Lad være med det. Det er kun korttidshukommelsesfolk, der skal læse dagen inden. Og jeg ved personligt selv, at jeg har en rigtig dårlig korttidshukommelse. En rigtig dårlig korttidshukommelse, så jeg skal ikke læse op med det samme. Men nu ser vi, om det fungerer overhovedet. Ellers så vil jeg i hvert fald sige, at jeg vil selvfølgelig prøve at optage nogle relevante ting, som er hen af eksamensperioden her. Det sjove er faktisk, at jeg så video med, hvordan man byggede en computer, i stedet for faktisk at læse op. Og at jeg faktisk hellere vil finde ud af, hvordan man bygger en computer op, fordi jeg regner med at bygge en computer, en stationær computer på et tidspunkt, og forhåbentlig bruge de der dele der på et eller andet tidspunkt måske. Jeg ved ikke, om man kan det, men jeg håber, at man kan. Nu ser vi. Der er ikke så meget strøm på det her tilbage, men jeg vil prøve at se, om jeg kan få det til at fungere. Så ja, der vil komme forskellige ting, som jeg vil snakke omkring dagen inden eksamen til forskellige ting, og der kommer mere information omkring. Så ja, vi ses til næste gang. Puls!